Jeg vil nu vise, hvordan at jeg starter op på at lave firkanter efter at have lavet min cirkel i midten, og hvor at jeg starter den første del af et hjørne i den forrige omgang. Normalt når man starter op, så vil jeg skulle lave 3 stangmasker her i opskriften, men jeg starter med at lave den første del af hjørnet i den sidste omgang. Min omgangsstart den er her, og jeg laver så 3 stangmasker her i forrige omgang som første del af et hjørne. Nu er det her faktisk første del af et hjørne, og så fortsætter jeg videre, som opskriften skriver, og så viser jeg, hvordan at jeg afslutter omgangen igen. Jeg har nu hæklet hele vejen rundt, så jeg har mine sider, et hjørne, en side, et hjørne, side, hjørne og en side, og vil så afslutte det hjørne, jeg startede med. Jeg startede jo min omgang med at gå tilbage i forrige omgang og lave det her. Så nu laver jeg så 3 stangmasker hernede i for at skabe det sidste hjørne. Når jeg har lavet de 3 stangmasker, så laver jeg mine 2 luftmasker, som skal bruges i hjørnet, og så lukker jeg runden af her i den første stangmaske, jeg lavede. Og så får jeg skabt en firkant uden det her hak i starten, der nogle gange kan komme, men hvor den egentlig fortsætter naturligt rundt. Og på samme måde, når jeg så skal lave endnu en omgang, så i stedet for, at jeg starter her og får en skæv, så går jeg igen tilbage til her, forrige omgang, og laver 3 stangmasker, som den her opskrift siger, der skal til i et hjørne. Og når jeg har gjort det, så vil jeg fortsætte hele vejen rundt, og så på samme måde, når jeg når herom til, gør vi ligesom før, at jeg så igen vil lave 3 stangmasker, 2 luftmasker, og så slutte hjørnet her af. Nu har jeg igen hæklet hele vejen rundt og lavet hjørnerne, og skal til at afslutte det sidste hjørne her. Jeg har allerede lavet 3 af stangmaskerne, så på samme måde som sidst laver jeg 3 stangmasker ned i samme lykke her, 2 luftmasker og lukker runden af. Hvis opskriften skulle fortsætte, vil jeg på samme måde gå tilbage og lave første del af et hjørne her i det sidste hjørne fra forrige omgang, og så fortsætte hele vejen rundt.